Hvad ønsker du dig, Shai? Hvad ønsker mig? Ja. Hvad snakker du om? Hvad ønsker du dig i gave? Nå, i gave? Ej, du behøver sgu ikke give mig nogen gave. Hej, Peter. Okay, skal godt. Hey. Hvad så? Ved du, om Jens er i byen? Ej, det er han ikke. Jens, han er... hvordan siger man? Jamen, han er røget i spil udlandet. Ja. For at komme op og slås på en bar, så... Nu skal han lige sidde der i 3 dages tid, og det, så... det er Thailand. Ja, Shaik, hvor er du henne? De bruller ved hånd. Han bliver nok pulet lidt igennem en gang imellem. Er du ved at være klar, eller hvad? Ja. Nej, Buller, han står oven på en motorcykel. Du ligner sgu også en, der er klar. Det er jeg også. Men hvad tid var det? Klokken 19.15. Ja, okay. Jeg skal vel være lidt før, hvis jeg skal hente mandag, tænker jeg. Ja. Hallo, Shaik, hvornår er det? 19.15. Torben, skal jeg lige hjælpe dig lidt med at klø dig på den skulder? Klø mig på skulder? Ja, det ser ud som om den klør, sådan som du tager fat i den hele tiden. Nå, sådan. Jeg kender det godt. Nogle gange så klør det bare helt sindssygt her på skulderen. Jamen, det er rigtigt. Jeg skal have nye sko på, kan jeg se. Jeg har fundet de samme. Nå, ja, til brylluppet. Ja. Er det går sgu ikke, du har det samme på som brudgommen? Nå. No. Det jakkesæt, jeg har valgt, er sgu da også samme farve som hans, er det ikke? Det går sgu heller ikke. Må lige op og lave om igen. Altså, dit det lyser, ikke? Nej, fordi jeg tog et, der passede til chaufførhatten, men så vælger jeg sgu bare sort. Ja, det her, det er vel sådan noget mørkeblåt. Jamen, det var det, fordi jeg fandt sådan en fed chaufførhat, der var også mørkeblå. Så fandt jeg det suit, der var mørkeblåt, men jeg havde ikke lige set, det var det, du havde på. Så tænkte jeg, det går sgu ikke. Nå, jamen, vi ses. Det gør vi. Moin. Shaik. Ja, hvad så? Du har ikke noget kuk eller nogen af dine venner, der har til at se? Jo, jeg har 500. Ja, okay. Kan du godt købe det hurtigt, er det så? Det kan du godt, ja. Men når du får flere, vil du ikke lige... Sådan der. Vær så god. Kan jeg ikke lige få dit nummer, eller? Jo, det kan du godt. To sæt, så skriver du. Fed farve på bilen, Shaik. Tak for det. Kan du høre mig? Ja, er du klar? Ja, jeg er klar. Super, Shaik. Vi snakkes. Det gør vi. Shaik. Ja. Også for Lost, vi glæder os til bryllup. Det er glad for at høre. Prøv lige at se, hvor fint tøj vi har fået. Og bare lige tillykke med det, jeg har ikke lige fået sagt det. Jo, tak. Ja. Tillykke, Shaik. Tak for det. Mange tak. Men har du noget coke, nogle coke-blade, Shaik, eller? Ikke lige nu, nej. Okay, det er bare i orden. Så lader jeg rende op og sælge. Men vi ses til brylluppet, så. Det gør vi, ja. Hvilken bil skal jeg komme i? Det er meget vigtigt. Hvilken bil skal jeg komme i? Ah, det er lidt klar med Alex. Det synes jeg, det kan vi ikke have. Hvilken bil skal jeg komme i? Alex, det vil jeg altså helst gerne være fri for. Hvis vi kan blive det. Jeg blev overhalet af en fucking lorte amerikanerbil. Hvad for en bil kører du i? Santorno. Nå. Ej, jeg kører også langsomt. Jeg tager konfirmationstøjet på i dag. God idé. Nej, det gør jeg sgu ikke. Du har vel ikke set kjolen, Shaik? Jo, det bringer, sådan lidt. Det bringer uheld. Jamen, hun har jo også haft den på før. Nå, okay. Ja, den ser sgu lidt spaso. Hvad for en? Din jakke. Din jakke. Det gør den ikke for mig, det gjorde den før. Man kan lige, skal du have liften, what så tager den. What the hell? Ja. Er din bil? Nå, hvornår går vi i gang med at øve det? Hvornår har du købt den? Jeg købte den her i går. Fuck, man, nice. Tillykke med den. Tak. Den er dejlig, er den ikke? Jo, den er skide dejlig. Fuck den der Tempest, det er bare fordi den nok sidder en lille smule hurtigere. Men så den her bare 7 gange fodre. Ja, den her lyder også bedre. Ja, også når den laver de der prutterlyde, den her. Ja, nemlig. Det lyder som et eller andet kanonslag. Hej, også VIP, altså skal vi ikke høre nu eller hvad? For jeg lige var den, og så var den her en sur mug. Min skjorte, den er ikke tænker. Bare kør derhen, sig du er Ramonos. Kæft, du er lækker, Amanda. Kæft, du er lækker, Shaik. Nu har jeg ikke krøller eller et eller andet. Nej. Ej, okay. Så er de problemer fikset. Vi mangler sten herop, og vi mangler... Fuck, hvor er jeg stresset lige nu, mand. Det skal nok gå alle sammen. Du ser skarp ud. Tak og lige måde. Jo, tak. Ja, som jeg var ved at sige, så er vi sgu nået til den store dag. Hvor jeg skal give det med Amandanda. Og det skal simpelthen holdes herinde. Jeg tror, vi har fået OK planlægning til, at det kan komme til at lykkes. Hov, hej Shaik. Krydser i hvert fald fingre for det. Hehe. Jeg kan næsten ikke se nogen med de her nye briller på. Altså, det er helt utroligt, som magt er. Ja, det er rigtigt. Tror du ikke, vi kan bede til en værregud, som der kan skifte vejret?
Det kan det godt være. Det kan også være, at vi skal vente i så lang tid, at det, den over ændrer sig. Hvad så? Jeg synes, vi har fået et stressende brud. Martin, efter. Vi bliver ikke visiteret, vel? Jo, det kan vi ikke. Nå, for helvede. Altså, for fanden? Altså, jeg gider altså ikke blive visiteret. Nej, jeg gider nemlig heller ikke blive visiteret. Hvorfor skal folk røre ved mig, fej? Lige i dag, skå mig for din kække kommentar, ellers så tror jeg, at jeg, jeg bliver surere end sur. Okay. Fordi det her stress noget, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke magt. Hvorfor du stadig en tær nede i jakken? Jeg har ikke en tær nede. Nej, det har han ikke. Nå, så er det kun hos mig. Buller, ja, det er lige meget. Det er bare fashion. Det er normalt, okay? Godt så. Så er det problem fikset. Kunne de så ikke lave sådan en fashion, hvor det var, at du havde ikke nogen kjole på, Amanda? Jamen, min dutter, den ser også brugt koncert. Jeg tror bare, jeg smider min mobil herover i hækken. Snart. Ja, snart du ikke smider dit tøj over i hækken. Er vi alle sammen samlet? Det ved jeg ikke. Magnus, kunne du ikke lige være så og stå på min side, så jeg ved, jeg har dig? Fuck, det her, det bliver presset. Vores musiker, han har lige nogle problemer med stemmebåndet. Vi mangler lige pt. En herre, der kan stå og åbne døre for folk, når de kommer ind, og så parkerer deres biler. Men lidt, får vi alle sammen ved, hvem er hvem. Hvem fanden er det nu? Hvad fanden? Kan jeg hjælpe dig? Er det her brylluppet foregår? Ja, du fucker bare af matriklen lige nu, hvis du ikke vil stikkes ned. Hej Sten, jeg har ikke lige troet folk. Jeg har ikke tænkt på det. Ikke tænkt på det. Ikke tænkt på det. Hvorfor har du en ternet jakke på? Jeg har ikke en ternet. Det er færdigt. Han har ikke nogen ternet jakke på. Nå. Men lidt får vi ved, hvem der har arbejdsfordelingerne. Magnus her, han er lidt min right hand man i aften. Hvis der er nogen ting, jeg ikke magter at lave, så gør han det. Amanda, selvfølgelig bruden, Scheik, brudgom. I kommer ikke til at lave en skid, I kommer ind til bare til at nyde aften. Det er mig, der får alt stressen. Jeg håber også, jeg bliver betalt for det på et eller andet tidspunkt, selvfølgelig. Max, du kommer til at stå på porten heroppe. Jeg kommer til at visitere folk osv. Så kommer Logan til at stå nede på den nederste port. Rasmus, du skal bare se køn ud i aften. Okay. Jeg tror, du sprang mig over. Jeg skulle lige til at spørge. Og Alex, du har det forkert outfit på, det kan jeg allerede sige nu. Nej, det var med vilje. Det er lige meget. Det var med vilje. Nå, fordi det lignede lort den. Det vi gør, det er, at egentlig er I to, i dig og Amanda, lige snart vi er færdige her. I kører over til golfklubben, og så ringer jeg, når I skal begynde at komme herover. Okay? Yes. Så sørger vi lige for. Men lige nu, der mangler vi, der har vi et problem, vi skal have løst. Det er en, der kan stå og åbne døre, og jeg noget siger mig, at politiet ikke magter at gøre det. Når bilen kommer rullende herop, så gør du det, ud, i, det her. I rundkørslen, så gør du det og tager deres nøgler, og så kan vi ikke bare gå om og drikke samme lamme? Okay, jeg kan prøve at komme. Ej, Scheik, for helvede, det er ikke nu. Martin, inviter du mig? Ja, jeg skal nok. Hvis I lige følger med, så viser jeg lige, hvor I skal stå. Jamen, jeg skal stå i dernede. Ja, jamen det er orden. Løbe. Løb du bare, Max. Tag den gate dernede, indtil videre. Tak. Bare ikke den her, der her nu. Nej, tag den dernede, ja. Scheik, har du fået nyt kørekort, eller hvad? Ja, ja. Shit. Nå. Det har jeg sgu. Scheik, please for you, my dear boy. Yes, yes. Og holder min bil. Det er også fint. Ja. Martin, der er ikke nogen, der har taget min bil. Ja, sur nums. Jamen. Sur røv. Jeg kan ikke trylle ny ud af numsen. Og det er et flot sted, det her, ikke? Ja, Scheik, du kommer til at stå her. I her, ja. Sten, jeg vil gerne have dig op på trappen. Ja. Du kan stå forrest der. Ej, hvor lækkert. VIP. Lækkert. Alex, jeg vil gerne have dig til at stå over på kanten. Nå, jamen, så står der bare stationary her lige indtil, at resten af deltagerne, skulle lige til at sige, resten af folkene kommer. Hallo? Hører mig? Hvor var han henne? Det er en god spørgsmål. En god spørgsmål. Det er en god spørgsmål, forstår du? Hvad, Magnus, kan du lige sige til ham der Jesus, at han skal lade være med at slå græs lige nu? Hvor er han henne? Det ved jeg sgu ikke, jeg kan bare høre, han slår græs. Ja, jeg går lige en tur. Nej, man, sådan her rører man en cigar, er du klar? Super. Ja, lige præcis. Ja, du føler den rigtigt, jeg kan godt mærke det. Jeg kan godt lide det, det er godt. Nu begynder sgu at komme gæster nu. Bare lige placere jer på trappen der. Så er det lige før vi varmer med Amanda. Hvor skal jeg stå henne? Vil I ikke være søde og stå ligesom dem derovre? Nå, det er den eneste, der gider gå i det klamme tøj, som har den holdt. Dårlig kørsel. Hey, Mohammed. Goddag, Scheik. Og tillykke. Ja. Jo, tak. Hvad, jeg har faktisk lige skrevet en gave ned til dig, Scheik. Ja, prøv at kigge på din telefon nu. Det er politiet, ikke? Vil du gerne bare have dem om, ligesom de andre, eller hvad? Hvad siger du? Der er politimesteren. Vil du bare have dem op, ligesom de andre? Ja, yeah, tak for det, Mohammed Boudifu. Det er min gave til dig. Hvis der begynder at være for lidt plads, hvis der begynder at være for... Hvis I lige holder kæft...
Åh, hvor er det smukt. Jeg går derovre. Du er ikke lige. Hvis du lige stiller dig på plads. Ja, hvis du lige stiller dig på en plads. What? Mange bare lige Martin, hvor skal jeg stå? Det er jo næsten alle i byen, der har mig. Dig med den røde hat og dig med den hvide hat, kan ikke lige blive plads. Jeg er positiv. Det ser bedre ud. Positiv. Hvem er du? Ja, jeg to. Det er... Hvorfor står Morten egentlig der? Ja, det siger jeg også. Kan jeg ikke jamen, det har jeg fået jer, mand. Trapperne. Trapperne. Fuck, der kommer mange lige pludselig, mand. Shit, det er lost. Er det din bil, der holder der? Nej, det er lost, der var lige op. Kom lige med mig. Hvad siger du? Kom lige med mig. Nej. Kom lige med mig. Kom lige med mig. Kom lige med mig. Der er hun jo. Det er da min mor. Ja, hvis I lige kigger på hinanden hurtigt, så er han der. Fedt, Shank. Ja, så er det godt, det er der. Er det hende der, Shank? Shank. Hvad laver Shank? Sådan. Er der helt væk? Hvis I lige til at stille alle sammen. Vi er samlet her i dag for at få ind i to mennesker. Shank Guldurk og Amanda Kronborg. De her to mennesker har været igennem lidt af hvert. Nu har jeg selv været igennem eventyret med at planlægge det her bryllup. Og hold kæft, bare det er jo noget af det eventyr. Af hvad jeg kan se, og hvad jeg har været langt til at kende den, har de været to lykkelige mennesker sammen. Og nu har de besluttet at begifte sig selv, og det skal de selvfølgelig have lov til. Ceremonien kommer til at indeholde først, at vi afgiver nogle løfter. Bagefter den traditionelle, tager du hende. Og så til sidst, der gør vi det, at VIP-bassegæster får muligheden for at afholde nogle hurtige taler. Tror du, de siger nej, eller hvad? Jamen ved du hvad, hvis der, vi kan starte med løfterne. Shaik, har du nogle løfter til Amanda? Nogle løfter? Ja, altså, nu har jeg ikke lige fået skrevet så meget, men mit løfte, det er, at du er simpelthen så dejlig, og så vi elsker altid, så har du en god røv. Det gør det ikke løfte, men det er sandt. Amanda, tak. Vil du ikke dele dine løfter? Det er heller ikke nemt at skulle løfte, når man er nærmest forbi. Jo. Jeg glæder mig i hvert fald med at dele alt muligt med dig og leve ud i fremtiden med dig. Og se dig også godt ud. Vi har et mindre musikindslag. Jeg tror, det vi gør det, vi gemmer det til senere. Og så tager vi ellers bare den traditionelle brede pull-up. Skal være stille. Shaik Guldurk, tager du Amanda Kronborg, som din hustru står? Ja. Vil du ære hende? Vil du benære hende og beskytte hende til... døden, jeg skiller. Ja, 100%. Amanda Kronborg, til deres spørger jeg dig. Vil du tage Shaik Guldurk som din mand, der står? Og vil du ære ham og benåde ham til døden, jeg skiller? Ja. Så klæder jeg hermed mand og kone. Fucking ære, mand. Sig stille. Så gør vi det, at nu, når I er mand og kone, så synes jeg, at vi skal have et hurtigt musikindslag. Bob, Swagger, hvis du kører mig, så smæk det ellers bare på. Jeg henter lige en... Ellers så ringer jeg kraftedeme til ham. Tillykke! Vi kommer lige til at høre et hurtigt... Tillykke, Amanda, for harver! Tillykke, Amanda! Tillykke, Shaik! Tillykke, Amanda! Tillykke, Shaik! Godt, hvis vi lige hører efter. Hvor er sådan, skal jeg ikke sige noget? Det vi gør nu... Det er, vi lige hører et hurtigt nummer. Tillykke, Amanda! Tak. Nå. Vi tager nogle... Hvis I lige kunne lukke numsen, tak for det. Vi kommer til at gøre det, at først, at Amandas søn, Rasmus, lige vil have en hurtig tale. Og så ellers, så vil ellers andre, der ønsker at holde en tale, have mulighed. Rasmus, hvis du stiller hvad dig her. Hvad er din? Skal vi, eller hvad? Og så råber ekstra højt. Hvad skal vi? Ja. Bro, jeg skal lige finde det 2 sekunder. Jeg har ikke lige set det komme, I skulle begifte jer i dag. Vil jeg gerne indrømme. Jeg fik det vidt i går. Jeg vil selvfølgelig sige, hvad fanden hedder det, tillykke. Og håber, I har en fantastisk dag i dag. Ja, så vil jeg håbe, at vi får det godt sammen i fremtiden. At vi laver nogle hyggelige ting. Tak for det, Rasmus.
Tak for det. Ja, så... Smukt, smukt. Og så ved jeg også, der er en, der hedder... Nej, det skal vi sige. Martin, kan jeg lige snakke med dig? Ja. Stort tillykke. Ja, stort tillykke. Jeg synes, vi lige skal have en... jeg ved ikke, vi kan ikke skåle på den, men vi kan lave en fake skål. Skål på den. Skål! Skål på den! Er der nogen VIP'sen, der ønsker at holde en tale, så må de gerne række hænderne op nu. Jamen ved du hvad, Alex, skal vi ikke starte på dig? Jo. Ja, et glas. Lækkert. Bagos! Oh, jeg skal lige tage min cigar ud af munden. Kære Amanda og Shaik, jeg vil gerne sige tillykke til Shaik, da jeg ved, at Amanda virkelig betyder noget for ham. Stort tillykke for Amanda, for jeg ved, at Shaik virkelig betyder noget for hende. Stort tillykke til jer begge. I betyder virkelig meget for hinanden, og jeg håber, I får et langt og godt liv for hinanden. Sammen med hinanden. Tak for det. Smuk. Smuk. Næste, det må være Mohammed. Mahmoud, min bror. Kom ind på scenen. Kære Amanda og Shaik. Vi har sgu været meget igennem, Shaik. Det har vi. Og du er fandme en dejlig mand. Det må jeg sgu sige. Lige mod. Du er rar. Og jeg er fandme glad. Jeg vil fandme lige sige tillykke. Kære Shaik og Amanda. Jeg vil ønske stor tillykke med dagen i dag. Og ligesom Rasmus, så er jeg sgu heller ikke lige set, den er kommet. Jeg har kendt Amanda i lang tid, og vi har haft mange gode stunder. Og lidt dårlige. Jeg vil ønske jer held og lykke i fremtiden. Hvor er Amanda? Amanda, hun skulle lige hurtigt, hente noget. Ah, okay. Hej, Shaik. Hey, hey. Du var en rigtig guttermand. Slap. Vil du ikke holde tæn? Jeg vil bare lige sige, altså Amanda redde mit liv i dag. Slap. Så er det en god kone, du har fundet dig. Jeg vil gerne ønske jer begge to. Eller lykke med det hele, og jeg synes simpelthen, I er så søde sammen begge to. Amanda og Shaik. Jeg håber selvfølgelig, at I får det pisse godt sammen, og I er sat med et makkerpar for livet. Shaik Guldurk. Ja, Guldurk. Du som jeg har kendt i snart et år, måske lidt mere. Du som der har udviklet dig virkelig meget til en skøn og syg, fed person at være sammen med. Jeg vil ønske dig alt held og lykke i denne fremtid kommende med din kone Amanda. Og så vil jeg bare sige fortsæt god dag og lad festen begynde snart. Tak for det. Tak for det. Ja, lad os få noget alkohol. Tak til jer alle sammen. Tak til jer alle sammen. Lige til alle dem, der havde gaver, altså som i biler osv. Jeg vil gerne bede jer om at gå over her bagefter, der kommer Magne til at stå der. Stil jer stille og roligt, og så snak med ham, hvilken gave der er. Så sørger vi for, at Shaik han får sin gaver. Må man ikke give direkte til Shaik og Amanda? Jo, selvfølgelig. Jamen igen, vi sørger lige for, hvem vi ved. Så sørger vi for, at Shaik kommer over og får gaverne. Bare roligt. Jeg har et blomst til dig, Shaik. Og ellers, så kommer der til at ske det nu, at vi går om bagved. Vi kommer til at drikke os pisse, hammerne stive. Jeg sørger lige for at læge. Ja, man. Ja.